Vi har Stald Bæklund her, og vi har studeri med 80 heste, hvoraf der cirka er 30 sportsponyer, som er under optræning og til salg. Vi har også en rideskole, og det er både unge og gamle, og vi prøver at have det så sjovt, som vi overhovedet kan, og lære så meget, som vi overhovedet kan. Sideløbende har vi også rideudstyr, så både vi kan ekvipere dem, der gerne vil være smarte og fancy, og dem, der vil være praktiske og have det godt. Vi har heste, der er på fold hver dag. Vi foretrækker, at hestene kommer ud, også når det er dårligt vejr, men det kan selvfølgelig være så dårligt, at vi er nødt til at lade dem blive inde, dels på grund af frost og andre skader, der kan være sket på hesten. Vores ungdyr er også ude hver dag, og mange af dem de går sammen med ridedyrene for, at de socialt kan lære at fungere der. Vi har en grundtræning af vores heste, som vi kalder jordarbejde. Det vil sige, at vi arbejder fra jorden. Vores træning, det er uden vold. Vi lærer hesten sprog, for det er nemmere for os at lære den sprog, end for den at lære vores. Altså, vi skal opnå at have en glad og en tryg hest. En hest, som vi kan stole på, og som børnene og deres forældre kan være trygge ved. Vi tager til stævner, dels herhjemme, og tager også i byen, både til distriktsstævner og til almindelige klubstævner.